Af de 5 navne jo et par navne, der har klinget igen og igen hos dem hele sæsonen, hvorimod hos Langrup, jamen der er... Det er tæt ned i første hjørne, men det er Michael, der kommer først ind i krogen. Se, Jonas melder så også ind her. Der kommer Bastian Pedersen. Tæt duel mellem alle 4 kører. Ja, må man sige, det var flot første hjørne af Bastian der. Men Bastian, han skal få rykket lidt op i banen, fordi ellers så tror jeg, at Jonas Seifert kommer til at køre rundt om ham. Det er Michael ligeglad langt i fronten, må vi bare sige. Ja, nu er det ligesom om, at Bastian må bakke lidt af for holdkammeraten i Rasmus. Står lidt stille derude lige nu. Der kommer Jonas altså. Jeg tror, vi skal holde øje med ham, fordi han klemmer noget på ude. Tæt duel. Men de bagerste 3, kan vi vel godt sige allerede. Hvor de presser hinanden. Jonas prøver for alvor. Nu dykker han altså helt ind på inderen. Og der kommer han altså for fuld skrue op under Bastian. Bastian kommer tilbage en gang til. Så slår Seifert. De ligger tæt, mand. Og Rasmus er altså heller ikke ude for fare endnu. Nu kommer Jonas. Kan han lave dobbelt? Det gør han altså. Han kommer forbi begge Holsted-kørende. For et heat, mand. Var det aftens bedste, Jesper? Det må man sige. Det var for alvor fightervilje. At se Larti, han er altså ude på 4'eren, og når han får lavet en god start, så plejer den at være rigtig god. Mikkelsen. Men det er William, der laver den ned, og prøv at se, Larti kommer med ude fra 4'eren af. Snyder altså hele banden og lægger sig i front. William klemmer på ind i tredje sving her, går forbi Larti. Mikkelsen, han er noget højt op, helt ude langs stakittet. Det er i hvert fald modighed, vi ser for den unge mand, William Dreyer. Ja, nu... og så hører han også bare. Mikkelsen kommer ind imellem de 2 Holsted-kører. Og Larti får lagt sig ned over ham, skærmer lidt af, men hvad sker der herude af hjørnet? Mikkelsen kommer forbi. Der er i hvert fald slet ikke plads til, at man slipper øjnene fra skærmen derhjemme. Men William... Hold da op, Mikkelsen her også. Ja, han er lidt på overarbejde, men kommer op bag sin marker. Men William Dreyer, han har altså fået skruet greje rigtig godt sammen til heatet her. Sidste omgang. Det er dobbelt op på Slangerup. Efter ellers en god start fra herren i gul, Timo Larti. Jeg tror selv, han er desværre slet ikke at finde i heatet her, men se, Mikkelsen går op og snyder holdkammeraten fra heatsejren her, men endnu en 5-1'er til Slangerup. Men Andreas og René kommer først ned i hjørnet. Vi skal se, Andreas søger meget langt ud. Han kommer altså også forbi Timo til en start her. Vi har altså Mikkelsen nede på 4. pladsen, der prøver at kæmpe sig op igennem feltet her. Og vi har faktisk set Mikkelsen med masser af fart i cyklen. Ja, René har fået lavet en rigtig god start og ligger i front og ser ud til også at have god speed i cyklen. Og så kommer Mikkelsen altså. Helt ude langs stakittet. Men Larti er hurtig til at presse ham op igen. Og han kan altså ikke komme forbi ham her. Kommer tilbage, Larti. Nu kommer Andreas også. Han går på baghjulet. Ja, midt ind i svingen. Og nu kommer Mikkelsen også indenom Larti. Og så er det altså lige pludselig skiftet fra 4-2 hos gæsterne til hjemmeholdet, der er foran med 4-2. Ja, de giver altså alt, hvad de har derude lige nu, fordi de ved godt, hvad der er på spil, og det er altså bare med at få skravet nogle point sammen. Det er vigtige point, de får her i hjemmeholdet, hvis den holder. Ja, det svinger noget i dag. Altså, vi ser dem både vinde og blive sidst, og... Hans debutsæson sidste år, på trods af de manglende hjemmebanesejre, vil egentlig leveret ja, det synes jeg. Fjeldsted-matchen, at gæsterne stadig overraskende at sige,